Jeg har allerede en dårlig fornemmelse af denne udgave. Hvorfor? Nej. Hvad? Hvorfor? Jamen, det er fordi Johnny han kommer ind. Hvor er det varmt herinde? Jeg kan slet ikke koncentrere mig. Hvad sker der? Jeg kan ikke lave radio. Der er 29 grader eller sådan et eller andet herinde. Ej, men altså... Men du lyder bare sådan lidt divagtig, ikke? Nej, men jeg er da opgivende. Klokken den er jo kvart over, før vi går i gang. Jamen, det ved jeg jo, men det er på grund af Anders. Men det vender vi lige tilbage til. Nå, okay. Du lytter til Skovmand og Mortmand i gaden. Det er du formentlig godt klar over, hvis du har klikket ind på det her. Ellers så får du da noget en overraskelse, hvis der er noget andet, du har troet, du har klikket ind på. Men det er altså en podcast, hvor vi mødes og jammer, snakker, hygger, peger fingre. Ja, jeg kan mærke det der med at pege fingre især lige nu. Altså, det lyder som om, at vi kommer lidt bredt fra start igen. Jamen, vi kommer lidt bredt fra start, ikke? Ja. Vi har aftalt et tidspunkt, vi skal optage podcasten på, ikke? Ja. Johnny og jeg, vi sidder klar. Ja, ja. Og siger, hvornår skal vi... Ja, du er her, det ved jeg godt, du er. Men vi har altså lige sådan en skud til Trine, din bedre halvdel. Ja. Det er nemlig sjældent, man får roserne, mens man stadigvæk kan dufte dem. Ja, okay. Og der synes jeg, at Trine, hun skal have sine props. Okay. Fordi vi har jo snakket lidt om, at du er tit, når mig og Skovmand kommer med et eller andet. Du er rigtig god til at bidrage. Du har altid en historie, og du har altid et eller andet, du lige kan snakke med dem. Og det er jo det, du kan. Du er god til at snakke. Ja. Det er jo næsten ligegyldigt, hvad fanden man har lavet. Ja. Så afbryder du nærmest du kan... fortælling. Det kan jeg godt, nej, det der. Nej, jeg har ikke engang været i Horsens. Du kan altid toppe den. Så har du været på en rasteplads. Jo, det har du. Og det har jeg faktisk. Og der kommer man bare til at tænke på at skud ud til Trine, fordi det må være vildt, at hun magter opgaven at få dig rykket med. Hvis man for eksempel har travlt, klokken er 11, og man har været til arrangement, og nu skal man også til at hjem igen, og man har været her rundet af. Ja. Hvordan får Trine rykket dig med? Ja, men efter vi har været sammen, nu har vi været sammen i 12 år, jeg ved, at når hun stopper med at sige noget, og så er den gal. Så er det slemt. Så skal du til. Ja. Men det opdager du jo ikke, Anders. Jo. Altså. Johnny og jeg, vi har siddet og kigget på dig. Nu gik jeg demonstrativt ind, så jeg sagde, du har ikke ryddet op efter dig selv inde i studiet. Betyder det, at du er færdig, eller hvordan fanden ser det ud? Ja, jamen det var fordi, vi havde lidt tekniske udfordringer med en anden podcast, jeg også laver. Ja, så jeg skulle lige have styr på det sidste. Jeg kan godt se, jeg laver jo dobbelt, jeg sætter jo alt min tid af for at altså jeg rykker rundt i min kalender for at det hele går op i den her træenighed, som vi har jo herinde, fordi vi jo egentlig matcher det efter Johnnys kalender langt hen ad vejen. Det er da rigtigt. Det er da rigtigt. Ej, nu tog det en drejning. Men jeg til gengæld nemmer at slippe af med igen. John, du mindre om, der er utrolig mange af vores korrespondancer, som jeg går på, og Anders og jeg vil sige, jamen det kan vi godt, det er godt. Det er det rigtigt? Ellers så får jeg flyttet rundt, så passer det, og så siger du... Jeg kan forresten ikke alligevel. Det er faktisk sådan, jeg spørger, hvornår det er, og så siger jeg, jamen det kan vi godt, så, og så kommer jeg på det, og siger, det kan jeg ikke alligevel. Og det er så derfor, I må leve med, at når det så endelig er, at vi så får lavet en dag, hvor du så kan, at jeg så lige det bliver lige til hver eneste gang. Men jeg er nem at slippe af med til gengæld. Jeg vil rigtig gerne videre tit. Ja, det er rigtigt. Jeg har altid sådan lidt... jeg er sådan den, ham der klapper på lårene og siger, nå, men det var også det, ikke også? Og så folk sådan... Og det, folk synes, det er akavet, fordi de er tit sådan, vi har kun lige fået forret, og der vil jeg gerne hjem igen. Jeg har engang prøvet det der med forret. Det smagte virkelig godt. Nu stopper vi. Nu skal vi i gang med den her podcast, kan jeg mærke. Det er sjovt, en gang mig og min far var på tur, og så var jeg også med forret. Nå, ja, men altså... Nogle gange og, så, og det fedeste der, der er så mange detaljer, det er altid det der med, jeg husker det som om, at der var lidt overskyet. Alle de der sindssyge detaljer. Det var faktisk, apropos det, det er faktisk noget af det, som jeg kæmpede med i starten, da jeg startede med at lave stand-up. Ja. Jeg skulle ind til benet på mange af mine historier, når det var. Skulle du det? Jamen, det ved du da godt. Det har vi da været meget omkring. Altså, nogle gange, når jeg så har sendt Skovmand, det har vi også talt om. Skovmand, han læser jo ret mange af mine ting igennem, har også læst mange af dine ting igennem. Og der har jeg jo tit fået at vide, vi skal lige have den der midtersektion på den der fire sider skrevet der, ud med det. Ja. Og så hen til benet, hvad du vil frem til, Anders? Og det er jo faktisk noget af det, jeg har arbejdet mest med, det er at finde ud af, hvad er fyldordene her, og så ud med det. Jamen, og det fungerer jo. Okay. Ja, nu gør det. Ja, ja. Ja, det gjorde det ikke i starten. Det skulle lige rettes ind, så det blev kortere. Showet gik jo for at være 2 timer til halvanden. Hvad end du gør, Anders, ikke vent om. Skovmands mor står derude. Hold kæft, en kæmpe kran der. Ja, ja. Der, det kan jeg så sige. Der er arbejde herude. Der er construction. Ja, vi har en kæmpe kran. Johnny, jeg ved godt, Johnny, jeg ved, hvad Skovmand siger nu. Har du glemt, jeg ved hvordan godt, det var, dengang vi lavede radio sammen? Nej, det er rigtigt. Og du lavede de mor-jokes. Rest in peace, sorry. Ja, min mor har været død i mange år. Nej, det ville vi også gerne beklage. Og så, nu står du og laver kran-jokes omkring min afdøde mor.
Ja, prøv at høre, det vil jeg fandme også gerne beklage. Du har haft en til en den samme oplevelse med Skovmand, som jeg også har haft på et tidspunkt. Og nu skal det ikke lyde som om, at jeg lige kommer ind med en historie. Det er faktisk sjovt. Jeg har faktisk også lavet radio med Skovmand på et tidspunkt. fordi det har jeg nemlig også prøvet med Skovmand, det der, hvor vi står og laver de der... det var til en sommerfest, kan jeg huske. Ja. Jeg var lige startet. Jeg har ikke været der ret lang tid. Du vidste ikke, min mor var gået bort. Nej, jeg var ret ny, og så stod vi, og vi havde lige fået lidt at drikke, og så kørte vi med de der, hvad vil du helst ting? Ja. Og så siger jeg noget med, hvad vil du helst, noget med din mor, eller noget med din et eller andet. Mm. Din far, tror jeg faktisk også, jeg får sagt. Ja. Og så siger du bare knastørt til mig. Og der står jo andre. Mine forældre, de er her ikke mere. Og så kan jeg bare mærke, det løber mig koldt ned ad ryggen, fordi at jeg er kommet ud i den der, hvorefter du så... Du tager lige brødene af det. Fordi, nej, men lige den der situation, der opstår. Du ikke? Fanger bare. Nu er du ligeglad, Johnny. Ikke? Men i sin tid, da vi startede sammen, nemlig. Og du lavede de mor-jokes og sådan noget. Skovmand har lavet den på live radio med mig, hvor jeg nærmest stadigvæk var praktikant. og han er selv med til at sætte mig op, du ved. Fordi så taler vi jo om, hvor skal den her ind, og hvad er vores ud på den? Altså, det er den her afsluttende joke, inden man sætter Rasmus Sebak på. Så skal man lige have det sidste grin, inden man sætter Lynotte videre med en sang. Ikke? Ja. Og så har Skovmand selv været med til at sætte mig op, sådan at, så kunne man jo lige sige det og sådan noget. Jamen, det er pissegodt, det gør vi, og så kører vi så. Og så kommer vi så til det, hvor jeg så siger, det er ligesom din mor. Og så siger han bare ikke noget. Og så står man bare der og hænger på live radio, bare sådan, var det ikke det, vi aftalte, eller hvad? Og så siger han jo bare, det er min mor død. Ja. Det er virkelig upassende. Og så spillede vi Rasmus Sebak. Min engel, min engel, min engel. Shit, mand. Ej, det var meget akavet. Men det gjorde du også med mig, der lod du mig også hænge til tørre lige nok sekunder til, at folk rundt om lige skulle finde ud af, hvordan tager Skovmand det nu? Fordi det næste Skovmand siger, det kommer til at hænge og falde på, om jeg er en kæmpe idiot, eller om jeg ikke er. Ja. Ej, jeg ved godt, det er dårlig stil. Men det bekræfter jo bare, at man kan joke med alt. Nå, som jo er en af grundstenene, som jeg blandt andet står på. Det var meget... Der var sådan lidt ufred og lidt pegen finger i den intro her, var der ikke det? Jo, det var der. Ja, vi prøver lige at starte forfra igen. Jeg vil faktisk godt starte i dag, så. Jamen, det må du ikke, fordi vi skal jo altid starte med... Sådan det. Er der kommet post? Nå ja. Ja, og det er jo sådan, du kan skrive til os. Mm. Vil du i kontakt med Johnny, kan du skrive til Anders. Vil du i kontakt med os alle sammen, så send en mail til os. Til swig@dnm.dk. Gå ind og se inden, hvor vi har lagt den op. Der hvor du henter den her podcast, der står det nede i feltet, og så kan du skrive til os. Så der står her, hej med jer. Jeg har lige hørt jeres seneste afsnit. Jeg har faktisk født med en ekstra finger, og har derfor valgt at melde mig som organdonor, efter jeg lyttede til jeres afsnit. Nu hvor jeg er født med den her ekstra finger her, så må jeg jo hellere gøre noget. Det er jo sådan, at det her livet handler om at modtage, men også om at give. Og det synes jeg, det er fantastisk. Vi talte jo netop om det her med at donere, ikke? Ja, det var fordi, at i forrige afsnit, der havde jeg fortalt jer, at Trine, hun jo havde spurgt mig ind til organdonation, om det var noget, jeg havde taget stilling til. Det, jeg kan simpelthen ikke tage den beslutning. Så siger jeg, at hun havde taget stilling. Og den stilling, hun så har taget, det var, at jeg nu bestemt, hvis det var, hun døde før mig. Ja. Ja. Og så kom vi jo op på, at det var jo lidt af en magt, at jeg lige pludselig kan sådan rode over hendes organer. Og det synes jeg er fint. Ja, det kommer noget sjovt, og jeg er stadigvæk i gang med at skrive på den bid der, faktisk. Jamen, det var glimrende. Godt. Jamen, skal vi prøve at gå i gang, så? Nå, men vi skal ikke kommentere på, hvad hun så... Det var bare for at sige, hvorfor hun har sendt den mail der. Nå, jamen, altså, jeg synes jo bare, det er jo ikke så meget. Det er bare, er det en der her, der er blevet inspireret til det? Ja. Og det er Emilie, som nu har givet finger. Og det synes jeg er... prisværdigt, på mange måder. Nogle gange så mangler vi en pige i den podcast her. Jamen, vi har da det er sjovt, fordi der har vi fået flere henvendelser, ikke? Der er nogen, der siger, I skal bestemt ikke have nogen pige. Og så er der nogen, der siger, I skal i den grad have en pige. Ja, ja. Så det er sådan lidt splittet, om hvorvidt vi trænger til det. Fedt, at du er blevet inspireret til det. Emilie. Emilie. Ja. Fedt. Emilie. Emilie. Ja. Godt. Jamen, vil du lægge for os? Ja, det vil jeg gerne. Og apropos, så snakker vi jo lige nu om din mor lige før, som jo ikke er mere. Og det er egentlig noget, jeg også lige vil snakke. Jamen, jeg havde også svært ved at sige det. Har du skrevet en bid om Skovmands afdøde mor, ikke. Eller hvad? Nej, det har jeg ikke. Men Trine, hun kommer hjem og fortæller mig noget, som faktisk... Det er sgu lidt sjovt, synes jeg. Ja. Hun har været ude og spise med nogle veninder. Og så ja, det er sgu lidt sjovt. Ja, det ved jeg ikke, det var det sjove af det. Men så har de været ude at spise, og så har de snakket om, at af en eller anden årsag, så var der en, der havde set en serie, hvor der var en mand, der
Han var simpelthen sløj og syg, eller et eller andet, du ved. Ja. Hende der veninde, siger hun så. Og så siger hun så til hendes mand, vil du ikke godt love mig, at hvis jeg engang ender med at ligge sådan der, og jeg nærmest ikke kan trække vejret og sådan noget, at du så slår mig ihjel. Så for satan. Ja, og så havde manden så sagt, det vil jeg ikke. Nå? Det vil jeg sgu ikke. Nej. Og så, så fortæller hun så til det her, at nu har hun sgu lavet en aftale med, med hendes, hendes nabo. Ja. Om at hvis at hun så engang... kommer naboen så kommer han ind og slår hende ihjel. Så han ville sgu godt slå hende ihjel, hvis det var at hun engang lå og ikke nærmest kunne trække. Det ville han sgu godt. De kunne undskyld, de sidder til en middag, ikke? Ja, de sidder til en middag. Veninderne sidder sammen. Ja. Og så sidder de og snakker om hvor er naboen henne? Jamen han er der ikke. Det er bare veninden der fortæller historien. Ja, men det er bare hvornår fanden er det. Han sidder med bordet ved siden af. Kommer og sidder med hovedet i vinduet. Jeg vil gerne slå dig ihjel. Nej, veninden har spurgt naboen. Jamen, hvordan fanden kommer efterfølgende? De har haft snakken til middag. Jamen, hvordan kommer det naturligt ind i en samtale? Ja, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvordan det kommer. Det er en fantastisk historie det her der, hvordan hun har kigget over hegnet og sagt, "Vil du slå mig ihjel?" Ja. Det er der, det er også noget jeg tænker. Har du en gasbrænder? Ja, fordi det lyder også meget lavpraktisk. Er det sådan en skovl eller hvad er det? Ja, lige det er sådan en nabo. Ja. Hvis jeg nu ligger og raller her, okay, du slår mig ihjel. Kommer du så med en plæneklipper, hvis jeg lægger mig ud? Eller? Nej, men så siger... Ja, det vil jeg gerne. Du behøver ikke engang have det dårligt. Er det i morgen, eller hvad siger vi? Så siger hende der veninden så der til bordet, hvor hun så siger, at hun har så lavet den her aftale med hendes nabo, fordi hendes mand ville ikke slå hende ihjel, hvis det var, hun lå der og ikke rigtig kunne trække vejret eller noget som helst. Og så siger hun så, ja... For det handler jo om at lave aftaler. Det handler ikke om at lave aftaler med dem, man elsker mest. Mere med dem, man hader mest. Fordi de er nemmere at overtale. Så hun hader naboen? De hader jo bare hinanden. Nå. Naboen og hende. Og så han vil rigtig gerne slå hende ihjel. Ja, jamen, så passer det meget godt med, at han ikke engang behøver at vente på, at hun bliver syg og dårlig. Han skal lidt nok aktiv dødshjælp. Ja. Jeg synes bare, der er noget komisk i, at manden elsker hende for meget til at slå hende ihjel, så hun går ud og laver aftaler ude i byen med andre, der så gerne vil, hvis det er, hun ender i en situation, hvor hun ligger og ikke kan trække vejret. Utro med aktiv dødshjælp. Det er fuldstændig vanvittigt. Ja, det er jo faktisk overskriften. Det er overskriften. Utro med aktiv dødshjælp. Jamen, det er jo fuldstændig vanvittigt koncept, det her. Ja, der har jo lige været Oscars. Jeg tænker, hvilken film der er, der har gjort så stort indtryk. Den må også være god. Den kan jeg da godt se. Altså, hvis man har set en film og bare sådan, nu tager jeg stillingen til, at jeg skal have noget aktiv dødshjælp, det er da ret vildt. Ja, ja. Men det giver jo også bare en helt nyt aspekt til nabohjælp. Ja. Ja, for helvede. Nabo. Der kan natteravnene måske godt udvide og komme lidt mere, favne lidt bredere. Ja, jeg ved godt, det er, jeg synes ikke, at det er bizart. Jo, det er fantastisk, men det er hele den der... Ej, det er en mega god historie. Og hele den samtale med naboen, det er jo noget, jeg bare vil dø for at være med til, no pun intended. Men at stå over, hvornår det opstår i samtalen med naboen. Hvad, Carl, jeg tænkte egentlig på, hvis jeg engang ligger for døden, kunne jeg så overtale dig til lige at komme over og lige give det sidste tryk? Ja. Bare lige for, at vi er sikre på, at jeg ikke er her mere. Okay, kraftigt, men tror jeg, jeg er med. Han står mig som sådan en gammel, lidt knotten mand, ham der naboen, som bare sådan noget, ah, fandme lov, der kan jeg. Han vil bare rigtig gerne. Det tager den her træsko, så fyrer den lige i hovedet på dig. Ja, lige nøjagtigt. Og det er faktisk også meget sjovt at sige, hvordan vil han så gøre det? Det er meget sjovt at blive. Så nu vi aftaler, at han kører over med hans robotplæneklipper, eller hans plæneklipper. Det her det er altså et fantastisk eksempel på, you can't make this shit up. Ja. Altså, det er jo virkelig en sindssyg historie, det her. Ja, det er, og det, er det virkelig, eller hvad? Fuck, det, hvor er det sindssygt. Det er en historie. Trine kom hjem og fortæller mig det. Nu afbrød I så lidt undervejs, så jeg håber, man fangede hele den røde tråd. Men Trine kom hjem og fortæller det. Ja. Ja, så men, var der ikke nok, Anders. Jamen, det var fordi, I stillede så mange spørgsmål. Ja, undskyld. Det var bare så fascinerende, men så spændende var det selvfølgelig. Ja. Men det er rigtigt. Jeg synes nemlig, det er så bizart, at der må være der må være noget i det. Og jeg synes, det kunne være sjovt at lave noget på sammen. Altså, for du har jo alle de der... Du elsker jo den der... du har flere, den der med gravstenene og de der bidder, som du fortæller, når du er ude, ikke? Og det der med Teslaen, hvor du lige vil gå over og hjælpe ham. Det er nogle bidder, som Skovman laver, kommer ind og oplever ham. Det er faktisk ret nogle af hans bedste bidder. De handler om død. De handler om død, ja. Og det har jeg ikke noget af. Nej, må jeg tage den der? Det fortæller om en mand med nogle arme på sjælen. Jeg tror, jamen, den vil passe ind i dit univers, så det kunne sgu godt. Vil du få ære Skovman, den der? Den er altså god. Nu skal du høre her. Trine, hun kom hjem til Anders. Jeg kan love dig, jeg tager min træsko. Det bliver et sindssygt god bit. Det er fandme godt. Ja, der er bare så mange aspekter i den her. Tak, Anders. Selv tak. Det var virkelig en gave. Held og lykke med at komme efter den, Johnny. Ja, jamen jeg bliver i hvert fald second place, hvis ikke third. Men det er fair nok. Men jeg har en god nyhed. Ja. Den gode nyhed, som jeg tror kan være noget sjovt ud af, det er, at under pandemien,
Ja. Der havde vi jo rigtig meget tid. Det var ikke engang alle, der skulle arbejde, og man gik bare hjemme, og man skulle have en hobby. Og jeg ved ikke, om I er klar over det, men de der sådan nogle recreational hobbies, sådan noget samlekort og sådan noget, det steg helt åndssvagt i værdi. Ja. Jeg kan huske, at jeg samlede på NBA og NFL-kort, og også lidt Pokémon-kort, og de steg bare helt vanvittigt, fordi alle havde lige pludselig tid til at sidde og nørkle med de her ting. Ja. Men en af de ting, som jeg for alvor faldt over under pandemien, det var Warhammer-figurer. Mm-hmm. Dem her, som man skal lime og efterfølgende male, og så kan man spille med dem. Jeg er eddermame med at male mange figurer. Ja. Så har man sådan en hel hær, og så kan man slås mod hinanden med 20 terninger og sådan noget. Det er ret nørdet, men det er også ret fedt. Og det faldt jeg fuldstændig pladask for, fordi jeg skulle have tiden til at gå med noget. Mm. Ja, og vi havde sådan nogle putninger med børnene, der tog sådan 2-3 timer nogle gange. Så du sad og malede så jeg kunne bare, figurer? Nej, men jeg sad nogle gange og læste regler, mens jeg sad ved siden af den seng, der holdt i hånd og sådan noget. Meget sjovt. Så jeg sad derinde og malede figurer, mens Jenny, hun kæmpede med de to. men der var jo ret stor efterspørgsel under pandemien, fordi at alle skulle have et eller andet at lave. Så de blev sgu opkøbt mange af de der herrer, fordi at jeg var nemlig ikke så meget for at male dem, jeg ville gerne have dem allerede malet. Hvad? Jeg vil hellere spille med dem. Jamen jeg ved det godt, men jeg vil hellere spille med dem. Nå. Men der var sgu ikke rigtig... hellere male dem. Det var svært at drive dem op her i Danmark. Ja. Og så fandt jeg ud af, at på eBay, der var der et lidt større marked, hvis man kigger verden over. Mm. Og der kunne man også få folk til at male dem, og det ene og det andet. Så jeg bestilte nogle af sådan nogle herrer hjem til sådan 4.000 kroner. Okay. Så fandt jeg så ud af, at på grund af flaskehals under pandemien og sådan noget, så transporten kostede nogle gange 1.500, og I så kom fra den anden af verden. Og så havnede de så i tollen, og så kostede det sådan 2.000 kroner mere, og det var sådan rimelig sindssygt. Men jeg lavede videoer med det og tjente lidt af pengene ind igen, slet ikke i nærheden af, men jeg endte så med at bruge, da hele den der pandemiperiode var slut, 60.000 kroner på de her figurer. Nej, hvad? Var det tog fuldstændig overhånd. Jeg blev pandemiskør. Jeg fik kulder. Wow. Ja, det skal der komme tanke med. 60.000, det så er man virkelig... Og jeg lavede så videoer med dem og tjente nogle af pengene ind, men det var slet ikke alle sammen. Nej. Men jeg har ikke rørt dem siden. Altså, nu er de så støvede. Og sådan små figurer med alle de der kanter og sådan noget, de er umulige at støve af. Men de står bare der. Jeg har ikke rørt dem en gang siden, jeg lavede videoer med dem under pandemien. Så nu har jeg så været inde på en dansk Warhammer-side på Facebook. Og så har jeg forsøgt at få dem vurderet. Fordi at, der er nogle penge her, ikke? Ja, ja. Nu er efterspørgselen jo så faldet lidt igen. Ja, ja. og de skal jo ikke betale for den transport og Nej. Den tol og alt det pis, jeg har givet. Så jeg har fået dem vurderet til sådan nok en maks 15.000 kroner. Og det har jo været lidt hårdt, men nu har jeg taget tilløb til at sige, jamen jeg får dem ikke brugt, så de skal ud over stepperne. Ja. Og nu har jeg så fundet en fyr fra Fyn, som gerne vil have dem. Og han er sådan small talk typen, og han er sådan meget ligesom Anders. Ja, rigtig meget. Ja. Og han kan jeg ikke få hans nummer, så. Og han er så ved at forklare ham, hvordan han startede hobbyen med Warhammer, og hvordan han har malet som lille, og nu maler han også sammen med sin dreng, og han har også malet med sin far. Og han er sådan virkelig small talk typen. Ja. Men jeg vil rigtig gerne have med dem her, så jeg small talk alt hvad jeg kunne tilbage, og jeg fortalte ham hele min sådan origin story for hvordan jeg begyndte med det, og hvad jeg synes der var fascinerende ved universet og alt det der. Men lang historie kort, så ender det så med, at han vil nok gerne købe dem, hvis jeg kan levere dem. Og det er så på Fyn, og jeg tænker, jeg vil knap 15.000 kroner, jeg kan få, hvis jeg så lige skal køre til Fyn, det er fint, og så er jeg af med det lort. Men han siger så, at han går rigtig meget op i rollespil i virkeligheden også, og han skal faktisk ud, fordi der begynder at være sommer nu, så de starter op med sådan noget orker versus... Nå, live rollespil. Ja, og det er sådan noget ork versus elf, et eller andet halløj. Og det går jeg ikke op i. Nej. Men han får så fortalt mig, at jeg kunne jo komme den dag, der var... Ja. Nej, men det er fordi jeg er smalltalker. Så siger jeg jo til ham, det lyder da mega fedt, at det... Og så fører det jo så til, at han siger til mig, nå, men vi har jo den her recruitment day, fordi vi starter den nye sæson op her til foråret. Så jeg kunne jo tage figuren med til recruitment day. Og så kunne han jo købe dem der. Ja. Og nu står jeg jo så og tænker 15.000 kroner for en dag i skoven. Ved du hvad? Og det håber jeg så. Fordi så er jeg også, så får dem solgt jo. Men det kræver så også, at jeg skal være 11'er i en dag. Så du taber 35.000 og skal løbe rundt i 11'er-tøj. Og ham der, han har allerede skrevet ind i den lokale Facebook. Ej, det kan ikke gøre det. Ved I hvad, guys? Jeg har fået Johnny Gade med. Til recruitment day, og vi skal ikke give noget for det, fordi det han kommer med, det er noget, jeg gerne vil have alligevel. Så jeg overvejer, så jeg har smidt 45.000, og nu skal jeg så... Til lege, recruitment nu day. Nu skal jeg lege 11'er. Jeg må ikke være på orksiden, for der var åbenbart nok. Det er faktisk ret live rollespil, det kan faktisk være sjovt. Ja, ja. Jeg har... nu skal I ikke, men... Det er faktisk sjovt, fordi mig og min far, vi har faktisk engang... Jeg vil bare tilbyde noget, Johnny, som du kan få lov at få, eller låne med af mig. Jeg har nemlig engang spillet rollespil. Jeg var der 2 gange og fik tæsk. Nå. Så gad jeg ikke det mere. Det er et skumgummisvær. Ja, latex-svær. Ja. Men jeg nåede alligevel at købe 11 latex-sværet. Og det må du gerne låne.
Nå, og jeg har sgu også noget en eller anden camouflagedragt, du kan få lov at låne, så du har udstyr, når du kommer. Fordi han sagde, at jeg måtte ikke være et ork. Jeg skulle være 11, fordi der var altså der var sådan, hvad hedder det, der var stor efterspørgsel på ork-siden, så jeg skulle være 11. Så det var perfekt. Så kan du låne det, og det kan du bare lige smænge omkring Hobro og så lige få udklædningen med, når du skal derned. For det ligger jo på vejen. Ja, det er det. Jeg vil sige, det er worth it for de 15.000. Ja, men 11, de har også den her hvide sarte hud jo, ikke? Så Men de har også det der lange, fine hår, har de ikke det? Hold kæft, mand. Jeg kommer til at være en spøjs selv. Kunne du ikke lave det er sjovt, han har huden, men han har ikke håret. Kunne du ikke lave, kunne du ikke lave en vlog? Nej, det skal ikke dokumentere sig. Nej, okay. Det kunne godt være, der var penge i det, folk ville se dig rende rundt der. Ja, det behøver vi ikke. Ja. Men det er sjovt. Så ikke til recruitment day, det behøver vi ikke. Nå, det kunne da sagtens. Der edder med min tag, jeg taler om en fejlinvestering på din side af, Johnny, her. Ja, som altså bare bliver ved med at bide mig i røven op. Ja. Det går bare en vej. Det skal jeg med, det skidt jo. Hvad har din bedre halvdel sagt til, at du brugte 60.000 kroner på små plastikfigurer? Jamen altså, hun synes jo også, det er mange penge. Nå, det gør hun. Men jeg har jo ikke fortalt hende det rigtige beløb. Nej. Altså, hun synes, det er mange penge, men det er jo ikke, hun er jo ikke helt sikker på, hvor mange penge det er. Mm. Så. Jamen, jeg synes jo, der er en anden vej, du kan gå. Ja. Det er at få opdyrket en ny variant af corona. Og ja, så det kan stige lidt i værdi igen. Bare gå og hoste på alle folk. Det kan da være, at jeg skal fange nogle flagermus og noget. Starte noget laboratorium op. Knald en flagermus og se, om du kan skabe et eller andet, der kan smitte en masse mennesker, og så stiger det i værdi igen. Få en AIDS-app til at ordne en flagermus. Se, hvad der sker. Altså, det kan selvfølgelig godt være, der ryger nogen i svinget, men så har jeg da nogen. Nej, altså, hvis du kan få din udgift hjem, ikke? Ja, så er det jo fornuftigt. Det kan være, at der kan hive mere hjem. Jeg tror andre... Det er også lige meget det, jeg skulle sige. Hvad vil du gerne sige? Jeg har forresten også lige noget, jeg lige kan bidrage med. Nej, jeg vil bare have sagt. Det kan også være andre, der lytter til podcasten nu, tænker, okay, vi kan få Johnny Gade ud til ting. Har han noget til salg på Den Blå Avis lige nu? Ja, han har en sofa. Ved du hvad, den vil jeg godt købe. Johnny, har du mulighed for at levere den sofa på min søns konfirmationsdag? Ja, det er smart. Ja, jeg vil gerne ud i observationskomikkens skønne, fine verden. Ja. Det er altid dejligt at se, når mennesker de bliver dyr. Ikke? Og vi bare kan se, at vi er egentlig bare sådan meget, meget neandertaleragtige, når vi bevæger os rundt. Jeg har lige været på en stalker-turné i det svenske. Ja. Det er sådan, der er et norsk band, der hedder Kaisers Orkester, som jeg er gigafan af. De gik i opløsning, og så er de blevet gendannet igen. Og de er på Europa-tur nu. Og der passede det lige med, at jeg kunne tage en fredag aften, en torsdag aften, og så se dem live i Göteborg, og så fredag aften i Malmø, og så lørdag aften i København. Nej, har du set den 3 gange? Ja. Som er godt nok gigafan. Ja, total fan. Men det viser faktisk, fordi jeg tænkte selv, det her, det gider jeg ikke, fordi har man for eksempel set Rammstein nogle gange, så ved man, det er præcis det samme. Det er Ordnung muss sein, det er tysk præcision. De siger det samme på det samme tidspunkt, de skider på det samme tidspunkt, osv. osv. Her lavede de faktisk om i setlisten, okay. Sådan det passede til de steder, hvor de var. Og de første steder, vi var, det var sådan 1100 publikummer, ikke? Ja, ja. Men den KB-hallen, det var så, 4-5.000 mennesker, der var samlet der. Ja. Så der havde de så det store setup, den store scene med og endnu flere numre. Nå, og, så du havde en ny oplevelse hver aften? Ja, fordi den første aften, der vi er bare lige ind og sådan, nu ser jeg dem igen. Det gamle trick med at stille sig ned ved lydmanden, så man kan få den bedste lyd. Ja, klar. Og så dag nummer 2, der stillede jeg mig helt op foran scenen med gasmaske på, sådan det er sådan ting, de har i deres show. Havde du gasmaske på? Jeg løb som en kammerat, der havde købt den, ikke? Og hvorfor noget musik spiller de? Det er altså djævle worshipping. Nej, det er en blanding af national musik og punk og polka. Har de geder og pentagrammer på scenen? Nej, men de spiller på oljetønder og bilfælge, og ham der sidder og spiller pumpe 30-årl, han har gasmaske på undervejs. Okay. Og det havde okay. Ja, så er man gigafan, så så har man gasmaske på. Ja, eller den er, har den i hvert fald med. Kender du de her sørgelige historier, hvor man sådan ser, du ved, sådan i aviserne, kendt person udsat for et eller andet. Ja. Og man måske som ven skulle have grebet ind tidligere. Jeg føler, at de er midt i et eller andet villain-ark med Skovmand, hvor vi måske skulle have grebet ind. Altså, da han sagde gasmask, føler jeg, der er en af os, der skulle have undersøgt, hvad laver Skovmand i sin fritid? Siger manden, som har brugt 60.000 kroner på plastikfigurer. Heller det end at have gasmask på til en koncert. Det er for sindssygt. Nå, men det var en kæmpe fed oplevelse. Jeg har faktisk engang selv købt en gasmask. Det er faktisk sjovt, nu du siger det. Ja. Nå, ej, men det var ikke noget med det at gøre, fordi folk er, som de er til koncerter. Jo, det unikke ved det her, det var, at alle var gigafans. Så der var ikke nogen, der snakkede undervejs. Jo, der var nogen, der filmede, men alle var til stede.
Alle sang med, alle interagerede. Det er ikke så tit, man oplever det længere til koncerter. Mm. Der er altid nogle af dem der, det er sådan en ting med koncerter, som jeg er simpelthen, der er jo nogen, som bare, og det er hyggeligt, vi kan komme ud, så kan vi lige få catch up på det seneste. Og så står de bare og knæver hele koncerten igennem. Jeg hader det. Ja. Af et ondt hjerte. Så man kunne ikke tage på café, købe en pose øl, sætte jer ned til en eller anden å, eller et eller andet. Lad være med at stå og snakke under min koncert. Ja. Nå. Men det er vildt det der med at opleve det gennem telefonerne. Der er jo ikke nogen, der gider at se den optagelse. Nej, der er aldrig nogen. Altså, jeg har da også været på Smukfest og optaget, og det har jeg aldrig kigget på igen. Nej, men det er jo lige præcis det, man en gang imellem skal man lige tænke over. Hvorfor er det, vi gør det her, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja, jeg kan forstå, at vi optager det her til YouTube, så man kan se det igen og igen og igen, medmindre vi spiller klip med nogle komikere, hvor vi ikke har rettighederne. Ja, ja. Men ellers så giver det jo god mening, at vi... Nå, havde vi ikke det? Nej. Nå, for sidste afsnit, så kan man kun lytte til det. Ja. Nå, okay. Det er ikke så godt. Det er ikke så meget. Nej. Pyt med det. Det er bare ærgerligt. Nej, men så har jeg jo boet på mange forskellige hoteller i den forbindelse. Ja. Göteborg og Malmø og København selvfølgelig, ikke? Ja. Og der er det sådan, jeg har, ved eneste gang jeg er på hotel, så vurderer jeg hotellernes kvalitet på, om hvorvidt de er i stand til at lave blødkogt æg. Nå, okay. Ja. Jeg troede, du vurderede det ud fra vores tur til København, da vi var afsted. Der var vi jo rigtig tilfredse med det hotel. Ja, det var vi. Ja. Men vi fik ikke morgenmad. Nej, det gjorde vi ikke. Nej. Så kunne du ikke vurdere det hotel. Nej, jeg kan kun vurdere det på, hvorvidt de er i stand til at lave blødkogt æg eller ej. Okay. Nej, men det er bare den der, er vi enige om, i de fleste tilfælde, når man tjekker ind på et hotel, så er morgenmad med. Mm. Det ville være fedt. Men ja. Det var det ikke det sted, vi var der. Nej. Det var derfor, vi ikke spiste det, for det kostede 500 kroner per mand. Eller ja, sådan, hvor vi tænkte, vi er jo nordjyder. Ja. Vi kan sgu da få et smurt rundstykke for de penge. Hvad, ja. Hvad er det for noget? men der er mange hoteller, ikke? Der er det inkluderet, ja. Når man overnatter. Og så selvom folk har betalt, og der er buffet, så når man sidder og kigger på folk, det er jo, altså vi skal nok få noget at spise alle sammen. Men der kommer bare den der, lidt ligesom hvis der er tilbud, eller åbningsudsalg, eller et eller andet. Folk, de vælter jo ind over hinanden, og det er bare sådan noget. Jeg tror, det er den sidste pandekage, der ligger der nu. Jeg er nødt til at stikke en albue i hovedet på ham, der står ved siden af mig for at få den pandekage. Ja, og det der så sker, når han så har taget den sidste pandekage, så kommer servicen, og så kommer der helt nyt fad med pandekager. Lige præcis. Og så står han der og ærger sig over, at han tog den sidste kolde pandekage. Han sidder med sådan en kold lunken, men det er hele den her adfærd her, den der med, at vi er bange for at gå glip af noget. Ja. Og så skovler vi op på tallerkenerne, og når man så går derfra og kigger på alle bordene, så står der jo halvfyldte tallerkener rundt omkring, ikke? Ja, det er solsengen om igen. Folk skal bare ned og have en solseng, fordi solen er kun god, hvis du ligger i en solseng. Lige præcis. Og det er lige præcis der, hvor jeg tænker, der må sgu være et eller andet her. Mm. Fordi den her grådighed her, det er vildt at opleve og være vidne til, hvordan man bare... Ja. Det er fortællingen i slow motion, hvordan folk de bare øser mad på tallerkenen, og de kører den ene op. Altså, hvad fanden var det ikke? Er det ikke Mr. Bean, der lavede den der en gang, hvor han var ude at spise, også et eller andet med østers eller sådan noget, hvor han så sidder og kigger over på, hvad de andre gør, så skulle han i hvert fald gøre det samme, ja. Hvilket så ender med at bide ham i røven, fordi han sidder og kopierer, hvad en af de andre gør, ja. Med maden. Lige præcis. Nå. Jeg kan bare mærke, at der er et eller andet, fordi vi kan alle sammen genkende det, ligesom liggestolen, ikke? Ja, der er noget genkendelses i det, fordi alle kan tage sig selv i på et eller andet tidspunkt. Det kan vi da alle sammen have taget for meget på tallerkenen, og så sidder man der og kigger på det, og ikke kan spise det. Nå ja, men det er jo ikke, det var ikke lige den, jeg mente. Men, nå. Men det var også skægt. Ja, for helvede. Jeg tog alt for mange gurker. Jeg kan slet ikke spise det. Men det er ranten, du er ude efter. Det er ranten. Det er okay. Hele den der grådighed, der ligger i panikken, der ligger i at gå glip. Men der er da sjovt lige sådan at beskrive de kaotiske scener, nærmest som om, at det var sådan en frontzone et eller andet sted i nyhederne på TV2 News, ikke? Ja. Men der er en, der står deroppe i buffeten, og der bliver trådt på et barn. Og ja, men man kan jo vælge forskellige veje her, ikke? Man kan tage sportskommentatoren, man kan tage krigsreporteren eller noget andet, ikke? Jeg inde i mit hoved, der forestiller jeg mig, der sidder en far med to børn, der er oppe på toppes. Helt ned i den ene ende af spisecellen. Buffeten er i den anden. Man sidder og kigger derop, og tænker, jeg kan jo godt spise en pandekage nu. Og den ene pandekage ligger tilbage. Der er der en mand, der kommer hen. Han kommer fra venstre. Han kommer tættere og tættere på. Jeg flår mig op. Jeg kaster mig op. Jeg skubber til mit barn. Mit sæde, min stol, den vælter bagover mig. Jeg begynder at gå i løb. Jeg begynder stille og roligt at løbe. Nej, jeg løber hurtigere og hurtigere. Jeg accelererer i hastigheden. Jeg ser den anden mand, han kommer tættere og tættere på, og begynder at række hånden ud. Og ja. Det bliver Niels Gaardmand, der får fat i pandekagen først. Ja, det er sjovt. Ja, det var også... Atletikløbet. Ja, lige præcis. Ja, det var jamen, der er flere forskellige approach til den. Ja, sportskommentatoren. Ja. Krigszone-reporteren, den er også sjov. Ja, så det er bare lige med at finde... Det er en god vinkel. Mm. Det kan jeg sagtens spise nu. Ja. Jeg har lige et spørgsmål til jer. Ja. Lad os lige tage en breather her.
fordi nu er I to relativt rutinerede ræve. Ja, i hvad? I at stille på det sværeste spørgsmål, jeg overhovedet kender til. Hvor meget skal du have for? Ja, hvad skal du have fået? Ja, jeg synes simpelthen, det er så svært at svare på. Når man skal ud og optræde, ikke? Ja. Folk vil gerne have, at du kommer ud og optræder. Ah ja, okay, den snakker jeg med. Ja, og så siger de så, hvor meget skal du have for? Ja. Og så det ved jeg ikke, hvad tager Anders, han har også, han har det der, han tager nok mere, og hvad er jeg egentlig værd? Og, ja. Og så spørger man stille og roligt, kan jeg gøre det gratis? Nej, men altså, jeg ved ikke, om I kender det, men nu har I jo prøvet det noget tid, ikke? Ja. Men det er svært at prissætte, hvor meget også koster fordi det her? Der er forskellige scenarier, for jeg har faktisk lige været i det. Der er forskellige scenarier i forhold til at sige, okay, det er et stort firma. Mm. Jeg kan godt tage det, jeg gerne vil have. Så er der måske et lidt mindre firma. Ja. Hvis jeg tager det, jeg gerne vil have, så får jeg nok ikke jobbet. Tør jeg så at gøre det? Så begynder man sådan kæmpe, så går jeg måske lidt på kompromis og går lidt ned i forhold til. Og så siger de bare, ja med det samme, så skulle man nok have taget den pris alligevel. Men det er jo ikke fair. Nej. Så skal man jo være. Hvad gør du, Johnny? Jeg har den model. Lad os sige, at man har sådan en flat rate, man altid tager. Lad os sige, det kunne være 20.000. Mm. Så har jeg det altid sådan, at 20.000? Jamen lad os sige det. Nå, ja. Så lad os sige, hvis det er 20.000, det er sådan dit grundløn, du tager. Så bruger jeg altid den model, at hvis du virkelig gerne vil have det, så kan du operere det spænd, der hedder fra 20 år så helt ned til 15, for eksempel. Mm. Ja. Og hvis det er sådan lidt, og det er også sådan lidt sell-out, jeg gider ikke rigtig køre turen, og det er også lidt nederen, så kan man så operere fra de 20 til 25. Nå, det er faktisk ikke dumt. Så, fordi så, hvis nu, altså så meget behøver jeg det, altså heller ikke, jeg synes heller ikke, de er så nice og sådan noget, men hvis de så endelig, altså alligevel bider på, så har man også fået mere for det. Hvorimod, hvis man rigtig gerne vil have det, og helst ikke vil miste jobbet, så gør man det lidt billigere, fordi så opvejer tingene lidt som hinanden. Ja, det er fandme ikke dumt. Sådan plejer jeg at gøre det. Det er ikke dumt. Jeg havde på for nylig en kampagne, hvor der var et reklamebyrå, der havde spurgt, om mig og så en anden ville være med. Mm. Og da de så givet os det der brief der, vi havde egentlig på forhånd sådan tænkt en pris, vi godt ville have for det, fordi det var fire optag i dag, eller sådan noget, eller tre optag i dag, hvor vi sådan tænkte, vi skal have det her beløb hver dag-agtigt, og så kunne de få den sidste dag gratis. Og så, da vi så hører briefet, så kan vi godt høre, det er en kæmpe opgave. Det er en kæmpe opgave, det der. Og så var vi også sådan lidt, ej, så er vi nødt til at tage mere, så vi endte med ikke at tage det dobbelte, men vi lagde i hvert fald lige 30% oveni den pris, som vi egentlig havde sagt, vi godt ville gøre det for til at starte med. Fordi hvis vi så fik det, så skulle det også være tiden værd i forhold til, opgavens størrelse. Vi fik det ikke. De fik heller ikke opgaven, reklamebureauet der, så det blev slet ikke til noget. Men reklamebureauet sagde til os, som vi forhandlede med, de sagde, den pris, altså den høje pris, den sagde de bare ja til med det samme. Hvis de vinder opgaven, så vender de tilbage til os, og så får vi den pris. De vandt så ikke opgaven, og vi fik så ikke prisen, eller fik slet ikke opgaven overhovedet. Men igen, det er fuldstændig, hvad du siger, Johnny. Det er genialt. Det er godt tænkt. Men hvad er det, du kæmper med? Jamen, det er jo, hvor meget man er værd. Er det fordi, du har et job? Specifikt lige nu, der har du Nej, et job? Nej, det er fordi, at der er en, der tager kontakt til mig og siger, vil du ikke være konferenceret? Det vil jeg gerne. Ja. Og så siger han, hvor meget skal du have for det? Og så slynger jeg beløb ud, ikke? Ja. Og så siger han, ja med det samme. Ja, det er det værste. Det er det værste. Ikke? Især jeg har det, det er sådan nogle virkelig corporate, kæmpe firmaer. Mm. Og man så sådan, de har store budgetter. Så siger man sådan et eller andet. Jeg vil have så mange penge. Og så når man får den der, ja, det er ondt. Satans! Det er det værste, det hurtige, ja, fordi så ved man bare, at man kunne gå så meget højere. Ja. Når de engang sådan skal vende det internt, med bare sådan, okay. Men jeg synes også, der er forskel på at prissætte en konferentie-chance og så et stand-up-chance. Mm. Hvor du kommer med noget materiale, som du ved, det har du brugt rigtig lang tid på at øve. Du har testet det. Du har endda måske skrevet en lille smule målrettet materiale til det event, og du skal måske være på en halv time. Altså, jeg kan godt finde på at tage den samme pris for den halve time, som for en hel dags konference, hvor jeg bare skal gå ind og sige, det var, her kommer, er I klar? Bum. Synes jeg, du devaluerer konferencens opgave en lille smule. Nå, men der er bare. Så skal du bruge en konference på et tidspunkt, så skal du nok have mig mere i overvejelse, fordi jeg tager det seriøst. Nå, men der er forskel på det. Det ved du også godt. Ja, det ved jeg godt. Men konferencetjenesten er svær. Jeg kan huske første gang, jeg havde en. Der tænkte jeg, det var fordi, der var jeg godt i gang med noget radio, som kørte godt. Mm. Og så blev vi hyret til det. Og så tænker jeg, det er fordi, det er os. Og så inde i mit hoved, der havde jeg sådan en idé om, at jeg var den, der stod øverst på plakaten. Ja, ja. Så jeg havde forberedt sketches og lange monologer. Og, ja, det handler nemlig ikke om dig, når det handler nemlig ikke en ski om mig. Det handler om dem, der kommer, der er på plakaten. Og der kan jeg huske, der skulle jeg præsentere Flemming Bamse. Ah, ja, fedt. Hvor hygge.
Og så sagde jeg så, ja, jeg var sådan lidt ydmyg, ikke? Fordi det var for fanden Bamse. Ja. Så jeg går hen til Bamse, så siger jeg så, Bamse, eller Flemming, jeg er din konferentier, hvad skal jeg sige? Ingenting! Og så skubbede han mig til side, og så gik han hen til mikrofonen, og så kiggede han bare ud på publikum og sagde, goddag du. Goddag du, vil du danse med mig? Bum, så. Og så gik publikum bare fuldstændig i selvsving. Ja, champ. Det oplevede jeg med, hvad hedder det, Thomas Helmi sidste år. Jeg var konferentier til, hvor han skulle spille. Og det var meget sådan, de havde en eller anden stage manager, som var meget sådan militæragtig. Og vi havde nemlig også, jeg lavede det sammen med min far, det der, og vi havde sådan planlagt flere underholdningsting imellem de der, vi skulle lave. Og da vi så kom ud på aftenen, og de store navne så kom, så var det bare sådan, I har 30 sekunder sharp til at sige, det her var, nu kommer, ikke mere end det, ud igen. Ja. Okay. Ja, så gør vi bare det, fint. Og der kan man så godt sådan sidde og tænke, jeg har ventet i 4 timer på at gå ind og sige noget i 30 sekunder. Og det er den tunge, det er faktisk den tunge del ved konferencetjenesten, det er ventetiden. Ja, nu har jeg prøvet det en hel del gange efterhånden, og det er lige præcis det der, hvor man sidder nede, og så sidder man og bliver lidt kold. Og hvis du har været i gang siden 11 om formiddagen, ikke? Ja, ja. Og så skal jeg op, og så præsenterer det sidste der kl. 11.30 om aftenen. Ja, ja. Det er svært. Men det er også derfor, jeg tager mere eller mindre det samme for en konferencetjeneste, som er hele dagen, som jeg gør for en halv time skarpt materiale, hvor det måske også er målrettet, og jeg har skrevet en sang til dem. Jeg tager det samme, fordi det andet betaler de for tiden. Ved optræden, der betaler de for alt det, jeg har øvet. Ja. Det er sjovt, det der med plakaten på navn, eller navnet på plakaten. Det har jeg også tænkt det der med, når man kommer, så føler man jo lidt, at man også sådan er blevet hyret ind som en del af programmet, og man også er en af stjernerne. Jeg har også prøvet, at jeg kom ind til et stort festival setup og skulle være konferencier, og så var det jo blevet tid til, at jeg skulle have noget mad. Nu havde jeg været der hele morgenen til lydprøve og check-in og alt sådan noget, så var det blevet middag, så skulle jeg have noget mad. Og så går jeg så ind i teltet til, hvor de andre sådan sanger og sådan noget sidder. Og så siger de så, jamen der er ikke bestilt mad til dig her, Johnny, du skal gå i arbejderteltet. Det var dem, der satte festivalspladsen op, dem skal du jo spise sammen med. Så føler man sig bare overhovedet ikke særlig rockstar-agtigt. Men så om aftenen, der bliver jeg så inviteret ind i superstar-teltet igen, og der får jeg så aftensmad, og jeg er sådan helt, så kom de fandme på rette køl. Og så er det så fordi, at Rasmus Sebak og hans band, de kørte bare videre til København, de gad ikke spise. Nå. Så jeg måtte så få deres. Der er rester. Yes. Det er sjovt. Det er fandme sjovt. Jamen, det var Frank Megabody dengang. Også i min spirende start som konferencier. Og han var det så. Det var på Nive Festival. Jeg havde den ene scene, og han havde den anden. Ja. Hvor han så siger til mig, du skal bare huske på, når du er konferencier, så er de der ikke for at se dig. Nej, rigtigt. Du skal gøre det kort. Du skal gøre det præcist. Ja. Og du skal sørge for at holde publikum varme. Lige præcis. Færdig. Ja. Og den læresætning, den har jeg altid taget med mig. Ja. Selvfølgelig må man godt gøre noget ud af det, når man præsenterer. Det skal man også, og man skal også være scenevant, og man skal ikke stå deroppe og ryste i bukserne. Man skal gøre det sikkert, når man står der. Men du skal også være klar på at sige, der er lige en mand, der har mistet sin kone her. Har I set hende et sted? Så må I godt lige henvende jer informationen. Toiletvognen er til venstre. Så det er vigtigt, at man også lige, man ikke bare pøler sådan i alkohol. Det mærkeligste, jeg har haft af de her jobs, ikke? Det var på et tidspunkt, hvor jeg skulle præsentere Take That. Okay. Ja. Og det var stort. Det synes jeg, det var fantastisk. 90'er boyband med Robbie Williams, Reunion, uden Robbie godt nok, men Reunion-ting og sådan noget. Ikke? Men jeg skulle op og præsentere dem, de skulle lige malke konen sidste gang, sådan så patterne kunne blive helt tomme. Men ikke desto mindre, så er det alligevel stort. Og der kom mange mennesker, der var udsolgt af det hele. Da jeg så står og er ved at være klar til det, og skulle præsentere dem, så kommer deres tourmanager hen og siger så, skal du huske på, der er lige nogle få regler her. Ja. For det første, så har de lagt sådan noget plastik på scenen, sådan noget genspejlingsplastik, hvor der ikke må komme fodaftryk på, fordi det var vigtigt, at den hele tiden genspejlede på den rigtige måde. Så jeg må kun være konferencier og præsentere Take That ved at stå nede bag trommesættet. Nej. Eller ude siden af scenen, hvor jeg lige kunne stikke hovedet ind. Og så sådan så, and I don't want any comedy. Nå, jeg måtte heller ikke lave sjov. Og så sagde han også, og du behøver ikke nævne bandets navn. Så nu står jeg i en situation. What? Byd godt velkommen til. Nå, ja, jeg tror godt, I ved, hvem det er, så skal vi ikke bare få dem på scenen. Giv en hånd til. Nej. Så jeg må ikke være sjov. Tag den. Og jeg må ikke gå på scenen, andet end bag trommesættet. Du må ikke sige det. Jeg må ikke sige nej. Ej, det er fandme smadret. Shit, mand. Hvad gjorde du så? Ja, det ender med, og det, så
gik jeg lidt rock på den, ikke? Og det er så typisk dig. Så skal du være lidt på tværs. Ja, men jeg siger bare, at nu skal vi byde velkommen til noget, vi har ventet på i mange, mange år. Og lige præcis her, det var i Skovdalen i Aalborg, der er det jo enormt vigtigt, at der lige i midten af det hele er en fordybning, hvor der er en rest til alle jer kvinder, der skulle blive ekstra begejstret for det, vi skal opleve nu. Men det kunne han heller ikke kunne forstå. Han kunne ikke forstå det. Nej, nej. Ej, det var gas. Men de grinede, så han fangede, at der var noget comedy, og så fik du... Jeg kan huske, min far, han fortalte, at han på et tidspunkt var konferencier, hvor at Thomas Helmig også skulle spille. Det var ikke den samme, vi har, han har så gjort det før os. Han har jo lavet, været konferencier-tjanser i 15 år eller sådan noget. Og så, så skulle Thomas Helmig spille, og det, dem, der var i bandet, det var de samme, som også spillede i det der Antonelli Orchestra. Ja. Og så gik min far ind, og så bød han velkommen til Thomas Helmig og Antonelli Orchestra. Så fik han sat ned med skæld ud bag. Gjorde han det? Ja, ja, fordi at det var ikke Antonelli Orchester i den her sammenhæng. Det var Thomas Helmigs band, selvom det var de samme mennesker, der spiller i det der... Der fik han skæld ud. Der fik han skæld ud bagefter, ja. Wow. Det gjorde han. Ja. Ja. Og sidste år, da vi havde den her konferencier-chance der... der skulle, I har den ikke i år, vel? Jeg overvejer at give den til dig, faktisk. Fordi jeg tror nemlig, jeg har et job den dag, hvor det er. Er det rigtigt? Ja, det overvejer. Så det skal vi lige finde ud af. Men der skulle Lars Lilholt jo så også optræde. Og det er lidt når, måske sådan, som du havde det med Flemming Bamse der. Ja. Så jeg går over til ham og finder så egentlig ud af, at det er slet ikke ham, man snakker med. Men snakker alligevel lidt mere om, og sådan lidt ydmyg, som man jo så gør. Og han, du ved, han har været i det her game i 60 år. Jamen, der er stor forskel på de her kunstnere. Jo ældre de bliver, jo mere afslappet er de, ikke? Ja, ja, det er rigtigt. Men det var også sådan, ja, ja, vi gør sådan. Du ved, den køl var. Og sådan, det var ikke sådan rigtigt til at komme i nærheden af de helt store navne på den plakat, der kunne jeg sådan fornemme, selvom man var konferencier. Ja. Så viser det sig bagefter, at hans bandmedlemmer, der var lidt yngre, som var sådan nogle unge fyre, ja. Der var flere af dem, de kom lige over, de ville sgu godt lige have et billede med mig, fordi at deres børn havde set mig på TikTok. Det var sgu lidt en sjov, og så kiggede han også sådan lidt, Lars Hildholm, okay, jamen hvem fanden er du? Det synes sgu, det var en sjov oplevelse. Men han var ligeglad. Han var fucking ligeglad. Ja, ja, ja. Det kan jeg love dig for, det var Thomas Helmig og mig også. De kørte deres eget. Men apropos det der med, du sagde lige før, at man skal være ops på, hvis der er noget, der går galt, så skal man lige ind, og så skal man redde det. Ja. Mathilde og jeg, vi var jo konferencieret, da den her store 50 års et eller andet, hvad var det, Musikkens Hus? Ja, ja. Hvad fanden var det nu, det var? Det var med 50 Cent, ja. Der skulle optræde. Og til at opvarme for ham, der var der jo nogle... Siger du 50 års? Nej, hvad fanden var det, det var for en koncert? Ja, var det ikke 50 Cent? Nej, det er også jo, det var 50 Cent, men jeg kan ikke huske, hvad det var for et gig. Men det var her på havnen i Aalborg, og så var 50 Cent var jo ligesom hovednavnet. Og så var der sådan nogle andre danske kunstnere. En af dem var jo så Lamin. Og Ice Kid. Og Ice Kid, ja, det er rigtigt. Og så ham der, Lamin, han optræder jo så, og så går han amok derinde, og det går pis godt, og han har mega godt fat i publikum der, og så råber han lige pludselig, hvad så Aarhus, er vi klar? Nej. Nå. Så mistede han jo bare, du ved, folk fra en ende af hele vejen ned, og så heldigvis ham trommeslageren, unge Jens, han er så vist nok heroppe fra, eller sådan noget, så han fik lige folk med igen, men der skulle Mathilde og jeg jo så ind, og så lige, hvad gør man? For man har jo ikke lyst til at udstille kunstneren mere. Ja, det er også typisk, at han ikke kan finde ud af, hvor vi er henne. Samtidig med, at man jo også godt vil have folk op igen, så man vil gerne have sympatien op. Så det er også en svær øvelse. Ja. Og der skal man sammen tænke hurtigt, når man så er konferencier. Og det gjorde du? Det gjorde vi sammen, Mathilde og jeg. Jeg tror, jeg ved faktisk ikke lige, hvordan vi kom ud af det, men vi fik folk med igen. Så, men ja, der er mange udfordringer ved en konferenciertjans. Det var det. Tak for at ringe. Selv tak. Lige over. Du ser lidt smør ud i grinet. Nej, men jeg kan godt lide den lige. Jeg bliver lidt jazzet af outroen. Der er lige lidt mere trompet for pengene. det er jo fordi, du har først lige fundet den her sidste uge. Ja, det så jeg har hørt den to gange. Ja, så må du godt være glad for den. Jamen, det er også fint. Ja. Godt. Og det var bare lige fordi, der er en, der glemte at lukke sin Facebook ned. Er det mig, eller hvad? En, der hedder Kasper, han skal på arbejde kl. 19. Nå, ja, det skal jeg lige have lukket af. Du skal ikke kigge på min. Tak for i dag.